Hej, det er Birgitte Sølstein her. Jeg er i Thy i Vorupør. Jeg går her i klitterne. Jeg går og brygger på et blogindlæg, der hedder Thy på recept. Der handler om det her med, hvordan vi har brug for naturen. Og hvordan naturen kan hjælpe os med at få det bedre, hvis vi er alvorligt ramt af stress for eksempel, eller ramt af andre ting. Og også bare om, hvordan vi faktisk har brug for naturen alle sammen. Det kan godt være, at du lige nu sidder ved din computer bag gardinerne et eller andet sted og tænker, at jeg har ikke brug for naturen, jeg er slet ikke naturmenneske, men det er vi faktisk alle sammen. Vi er simpelthen skabt til at være i naturen. Vi har brug for den på alle mulige måder, og vi får det godt af det. Og natur, det er der masser af her i Thy. Helt vildt meget. Nu er jeg endda, kan man ikke se, men jeg er sådan på en måde lige uden for downtown, hvor Vorupør her. Men der er mest natur. Jeg er på vej ned fra havet, eller til havet hedder det. Det her blogindlæg, det kommer til at handle om lidt forskellige ting. Det kommer blandt andet til at handle om havbad, hvordan man kan bruge det til at få det bedre. Om den her dykkerrefleks, eller hovedafbryder, som man også kalder det i fridykning. Hvordan den fungerer, og hvordan vi kan bruge den alle sammen til vores fordel. Til at sætte nogle fysiologiske ting og sager i gang i kroppen, der er rigtig gode for os, som vi får det godt af. Så kommer den også til at handle om skovbadning, som er en anden måde, man kan bruge naturen på, som er rigtig godt. Der er ikke så meget skov lige her, men jeg skal også i skoven. Og i det her blogindlæg, der kommer der også til at være et par meditationer, man kan bruge. Så nu kalder jeg dem meditationer, men jeg ved ikke, på en måde. Man behøver ikke at meditere eller gøre noget specielt. Det vigtige er egentlig bare, at man kommer ud i naturen. Og jeg kan tage et godt eksempel her i dag, fordi jeg har taget min smartphone med for at filme, men egentlig er det bedst at lade den blive derhjemme, så man ikke bliver fristet til at tjekke Facebook og mail hele tiden. Fordi noget af det, der sker, når vi tjekker Facebook og mail hele tiden, er, at vi ødelægger vores opmærksomhed, eller ligesom sådan spreder den. Og noget af det, naturen faktisk kan hjælpe os med, det er at samle den igen. Der er sådan forskellige psykologiske teorier og en del forskning, der er lavet omkring, hvordan naturen faktisk reparerer opmærksomheden, hvis den ligesom er gået i stykker eller ikke har det så godt. Og der er rigtig mange af os, hvad end vi er ramt af stress eller ikke ramt af stress, men bare mange af os moderne mennesker, hvis opmærksomhed i hvert fald er rimelig stresset og rimelig udstrakt og derfor ikke fungerer helt som den skal. Og det er en af de ting, det er en af de ting, man kan bruge naturen til, også af havet. Jeg må også tage skrevet med op, hvad det egentlig gør ved at kigge ud over havet på den her måde. Prøv at se. Vesterhavet. Super dejligt. Se det. Stranden. Er det ikke vildt? Stranden her i Vorupør. Det her er en ganske almindelig sommerdag, altså okay. Når der er varmt, så er der selvfølgelig flere mennesker herude, men vi er aldrig rigtig fyldt af mennesker den her strand. Der er mest bare strand. Simpelthen så skønt. Helt vildt dejligt. Ej, når jeg står her, det gør jeg i hvert fald en gang om året, når jeg holder på sommerferie. Så får jeg altså bare så lyst til at gøre det virkelig. Det er så godt. Så sender jeg et lille hav herud. Jeg håber, at så kan du også lige prøv at høre. Noget af det fede ved havet, det er det der med, at det er så stort. Den er lige her. Og så er det lidt større.
Eller ikke mest, fordi jeg ikke har nogen at holde kameraet på skud. Det skal I bare ikke. Men jeg slutter herfra. Kan I have en rigtig god dag, og så var der nogen, der vil læse med klokken om type recept, når det bliver færdigt her. Hej.